Nu er jeg simpelthen kommet ud til DR, og jeg er blevet inviteret her til at komme backstage på Sofie Linde Show og alt sådan noget. Så det er rigtig spændende. Det er så spændende. Og jeg står her sammen med Albert og Anton, og vi skal have det pisse hyggeligt. Og Christine, hun er også med. Hej! Så det bliver mega fedt. Det bliver mega hyggeligt. Og vi har simpelthen fået frie tøjler til at gå rundt i hele DR. Så det glæder vi os rigtig meget til. Ja, ja. Fuck TV2, ikke? Og herovre, der er det sådan, der kan I se, Bubber står herovre, hvis der er lys nok. Vi står her i mørket. Og Christines mor. Ja. Og hvis vi går herover, så kan I se, det her, at showet det simpelthen bliver optaget. Der er så ikke lige nogen mennesker lige nu. Så det er fedt. Det er virkelig fedt. Nu står jeg sådan midt i det hele, og det her det er nogle motherfuckers kamera. Altså simpelthen, det er fandme stort, ikke også? Og nu sætter jeg mig op i Sofie Lindes stol, som er den, der står her. Og det er simpelthen her, Sofie Linde, hun sidder og interviewer de der gæster der, mens hun sidder over i stofan. Og man sidder altså godt i den her stol, det gør man. Jeg kan godt forstå, at Sofie Linde, hun godt vil sidde. Der er ligesom ekstra pude, som man sidder rigtig skønt. Med publikum, som er senere, og de er i gang med at underholde publikum. Nu prøver jeg. Vi står, der sidder en hel masse børn. Så det er spændende. Så har jeg fået mig noget mad. Hva? Noget kylling og ris. Og du har også fået noget mad, Anton. Ja. Hvad du har taget dig? Noget kylling? Nej, det er ikke kylling, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Er det ikke kylling? Kalkun? Jeg ved ikke. Nå, jeg tror du var kylling. Det kan godt være, det er kylling. Jeg ved det ikke. Og noget salat til. Det vælger jeg så dog ikke at tage. Ej, det er meget sundt, det også. Og Christine, du har taget en cola. Jeg ruller bare med en cola. Jeg er ikke sulten. Man kunne desværre ikke både få cola og mad, det prøvede jeg nemlig, men så skulle jeg betale 15 kroner. Og det havde jeg egentlig ikke helt lyst til. Så jeg nøjes. Hej alle sammen, nu er jeg simpelthen kommet ud i kontrolrummet inde på der bag om Sofie Linde. Og der er virkelig, virkelig meget udstyr, man skal så holde styr på herinde. Herover der sidder en, der skal sidde og sige, hvad det er, at Sofie Linde hun skal sige. Og så sidder en her og kontrollerer kameraerne, hvilke kameraer der kører. Og der er virkelig meget at skulle holde styr på, og det er meget fedt at kunne komme ind og se, hvordan det egentlig er, det foregår. Ja, det er virkelig fedt. Når man ser det på TV. Det er fedt, ikke? Ja. Nu skal vi ud og have taget pressebilleder sammen med alle de andre. Bare fordi det er så sjovt, det er så lille. Jeg skal være sammen på pressebilleder sammen med dem herovre. Så står jeg her sammen med Sofie Linde. Yes! Og det er fordi, at jeg jo som sagt har været inde til det her show, som du laver. Ja. Hvordan er det egentlig at lave det her show? Jamen prøv at, altså det er ret sjovt at lave det her show. Det er jo bare sådan, når man laver børnetv, så nu er det jo så tv til hele familien faktisk. Men når man laver børnetv, så får man jo lov til at selv bestemme. Så vi starter jo med bare at have en pose penge, og så skal vi opfinde alt fra bunden. Så alt okay. Det, jeg laver, er noget, som jeg oprigtigt selv synes er sjovt. Og jeg møder mennesker, som jeg synes er fede. Mm. Blandt andet dig. I lige måde. Jeg følger jo bloggen, som man siger. Ja, men det er jeg glad for. Eller kalder man det loggen, eller hvad kalder man det? Jeg tror, man kalder det bloggen. Eller YouTube-kanalen, eller hvad det er. YouTube-kanalen. Det er kanalen, bliver der råbt. Jeg følger i hvert fald også dig. Hvor er jeg glad for at høre det, så følger vi hinanden. Ja. Men tak, fordi du kom, min ven. Selv tak. Det var hyggeligt at møde dig. Og så bliv ved med at følge, og have det godt ude.
på YouTube, eller... Ej, var det kikset at sige? Det var det en lille smule. Mm. Ha' det godt. Og husk at følge Sofie Linde også. Ja! Herinde, der har vi sminkerummet. Det her, hvor alle de kendte, de sidder og lige bliver gjort lidt pænt i stand, når det er, de skal lave tv. Så yes. Det her er Thomas Bachmann, han sidder og får lidt puder på isen. Ja. Så det er meget fedt. Yeah. Sidder du godt i stolen, Albert? Jamen, det er faktisk rigtig dejligt. Det er en god stol. Det kunne faktisk være dejligt at blive sådan rigtig kendt og være en idéer og bare få mig selv Det kan man gøre sig fortjent til, hvis man er rigtig, rigtig, rigtig sød. Ja. Jeg er simpelthen kommet ud i rekvisitrummet nu, hvor alle de der rekvisitter er, og så har jeg mødt ham fra Hammerslag. Og jeg synes selv, at jeg er rimelig høj, men i forhold til ham, så er jeg ikke specielt høj. Muffe! Så er jeg rimelig lille faktisk. Og hvad er det, jeg er 1,84 eller sådan noget, så jeg synes egentlig selv, at jeg plejer at kunne sådan gå og kigge ned på folk, men i dag der er det meget, at kigge opad. Så, men det er... Hvordan er det? Altså, er det skræmmende? Er det ulækkert? Det er faktisk lidt, det er lidt mærkeligt at skulle kigge op for en gang. Lidt ligesom at gå i 3. klasse igen? Ja, præcis. Ja, du har også glemt at lave lektier, eller? Jo, det har faktisk også. Det gør jeg næsten aldrig, så det... Okay, fedt. Det er derfor, jeg er blevet nødt til at lave YouTube. Der er noget at tjene mine penge på. Kan du så ikke stryge min skjorte til kængel? Så du må være dagens sveder. Nå, mere tøj. Jeg er lige ved at finde tøj til jer. Han er fuld i gang med at skulle finde tøj og alt muligt. Og før der stod han også uden bukser. Men det fik I desværre ikke med på videoen, det syn. Så, men det er i hvert fald fedt at være i rekvisitrummet med alle de forskellige ting. Herop der kan I se alle de tidligere X-Factor-vindere. Vi har Kristen. Hey, hvad fanden er den her? Kristen, tror jeg. Ida, Martin, Anthony, Jazzman. Den der Anthony der, hun ser sgu rimelig godt ud. Og så har vi... hvad fanden er det? Det ved jeg sgu ikke, hvem er. Og så har vi Thomas. Og vi har Sara. Boom! Og så, nu er jeg så mødt en ny kendt. Og hvad er det, du hedder? Jeg hedder Joachim Ingmarsen. Og hvad er du kendt for? Jeg er rigtig meget på ultra. Mm. Så har jeg lavet noget bingo bango engang, så har jeg lavet noget med dans og sådan noget. Ja. Det var fandme gode tider. Vandt du noget egentlig nogensinde? Jeg vandt aldrig noget, men jeg var altid med. Jeg var altid lige der plader. Er det rigtigt? Ja. Nå. Men altså, jeg vil sige, at jeg laver også noget, der hedder verdens bedste quiz på ultra. Og der kan man jo vinde 360 kroner. Ja. Det er jo også noget. Det er også noget. Det kunne være, at prøve at deltage. Det kunne være, at det skulle overveje det. Og så er jeg mere heldig der. Det tænker jeg. Men hvad snakker man om som blog her? Altså, jeg skal snakke om. Man kan snakke om alt muligt. Kan man det? Alt. Hvad har du snakket med de andre kendte om? Jamen, med Sofie, der snakkede jeg bare om hendes show, og så sagde jeg bare, at... Jeg ved faktisk ikke rigtig, jeg kan ikke huske, hvad jeg snakker om. Jeg stiller bare alle mulige spørgsmål, og så kører jeg bare derud. Så kører du bare derud? Ja. Så still lige et spørgsmål, så svarer jeg. Jamen, er det sjovt at være lort, med? Det er et lorte spørgsmål, jeg har været nu. Jeg har ikke forberedt mig. For helvede. Kan du godt lide cola? Jeg kan godt lide cola, men jeg har på et tidspunkt set sådan en video på YouTube. Nej, cola. Dein. Det er Christian Dein, ham fra Hammerslag, der kun tænker på porno. Hvad er det? Nej, vi har engang set et klip på YouTube, ikke? Hvor man hældte en cola zero og en cola op på to pander, og så startede man det. Og på cola zero var der ikke noget, og på cola... Altså, I skal ikke gå ind og se den, så drikker man aldrig cola igen. Så drikker jeg kun cola zero. Ja, okay. Det der, hvor det blev sådan noget karamel. Ja, det var virkelig ulækkert. Jeg har engang lavet en sang om cola, hvor jeg synger, at jeg elsker cola. Prøv lige at synge. I love cola. Cola is the best, yeah. I love cola. Du var på engelsk. Cola is the best, yeah. Det var, jeg håber, at der også var nogen fra Amerika, der også kunne se den. Var der det så? Den var på 500.000 visninger. Har den det? Ja, det har den. Og sidder du med cola, eller? Ja, jeg sidder faktisk og gør sådan der med en cola. Det er derfor, folk har set den. Indtil den sprøjter ud over det hele. Jeg tror, det er derfor. Okay, det er sgu også sjovt. Mm. Filmer du altid nedefra, fordi du kan se på skærmen, at jeg får dobbelt hand? Jeg kan også godt filme opfra, men meget bedre. Ja. Så kunne du også lige holde armen lidt. Ja. Joachim, ja. Du skal bare vide, når du skal filme også lidt, så skal det være meget bedre. Det bliver meget mere fedt. Jamen det er, fordi I har forberedt jer, ikke? Ja. Vi har jo en her, der ikke har forberedt sig overhovedet. Jeg har ikke forberedt mig. Spurgte, om jeg godt kunne lide cola. Det er ikke så godt. Nej, det er det. Det er ikke godt. Det står øverst. Ikke nærmest, når man kan til mand her. Det er det. Så bliver man sgu nødt til lige at forberede sig. Så bliver man nødt til at forberede sig. Ja. Men jeg er vild med det. Altså, jeg er glad for, at jeg må være med. Det er jeg glad for, at du vil være med. Nu er vi simpelthen så heldige, at der lige er ankommet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 familiepizzaer.
Og efter man har optaget en hel dag, så er det meget godt lige at få pizza. Hej allesammen, nu er jeg simpelthen kommet hjem på mit værelse og står her. Og det har været en mega fed dag. Og det her, jeg har mødt så mange fede mennesker. Fede ikke, men så mange virkelig dejlige personer. Det har virkelig, virkelig været fedt. Og jeg håber helt sikkert på at kunne komme ud til DR igen i et eller andet sammenhæng. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Og hvis I gerne vil se flere af sådan nogle her vlogs, hvor jeg tager ud til nogle events og snakker med nogle personer og alt sådan noget, så husk lige at smide et like, så jeg ved, at I gerne vil se mere af det. Og jeg har faktisk lige bestilt sådan en mikrofon her, fordi at jeg synes, at der er utroligt dårlig lyd. Så det har jeg forbedret nu med den her mikrofon, så nu er jeg bare klar til at lave en hel masse af sådan nogle her videoer. Så hvis I godt vil se nogle af de her, så husk lige at smide et like. Og så skal I bare tusind tak, fordi I gad sig med. Og så siger jeg tusind tak til DR for den her dejlige dag. Ha' det godt alle sammen.